Og rip. Ej. Nej, det skulle lave food draft. Tro på det eller ej, men jeg fik lige 190. Team Stier Nøje, Team Stier Messi, Rød, Team Stier Ramos og Team Stier Piqué. Vi lavede faktisk et 189. 189. Jeg tror, jeg simpelthen fik draft. Skulle se, om vi vinder. Måske i den her video, så skal I se mig åbne en mild pack. Jeg optager. Neymar Goff. Så er det. Det er derfor, jeg valgte dem. Nemt. No. Nemt. Rip. For coins opening packs. Så godt. Altså ikke lige så god. Good stuff. Så. Roberto og Lewandowski. Skal vi se. Nej. Ham. Skal vi tage Chris? Der er ikke andet, der passer. Nej, jeg så ikke, der var en Team 4. Salah. Det var rimelig smart, fordi så fik vi dig. Ja. Nangolan. 12. Ham for Liverpool. Klein. Godin. Roadie. Jeg kan altid smide på den anden. Bayal med nok heller bruge. Ikke.
Du kan ikke kemi, du vil ikke kemi. Du vil også ikke kemi, men vi tager dig. Vi tager en Anders, hvis nu vi skal lave noget Liga bevæge. Vi kan altså putte dig til noget. Vi kunne have taget Vidalsel her. Jeg kunne huske, det ville være bedre kemi. Tror vi tager Sanchez eller Aguero. Vi kunne også bare tage. Jeg tror faktisk vi tager ham der. Jeg synes nogle af jer sikkert, jeg er dum, men hvis vi kommer til at lave Liga bevæge der. Så. Og Matiti, hvis vi skal have bedre kemi, så skal vi bare lige smide ham der. Kan vi altid lige smide ham. Nå, hvis vi give bedre kemi. Messi. Griezmann. Müller. Jeg tror, jeg tager Griezmann. Prøv at se vores bænk. Danovic. Kom så. Ja. Mohamed, Toni Kroos, Nainggolan, Mohamed, Robert Lewandowski. Hvad fanden laver du? Lige til næste. Vi tabte. Jeg gider ikke åbne resten. Nej, det er meningen, at man kan åbne 2 gange. Godt. Jeg tror, vi tager en Chiellini. Ham, fordi du bare er et hyperlink. Daniel Alves. Så Kroos. Vi tager Gündogan. Gabriel. Tager vi. Vi gør også. Bom. Det er måske ikke lige ham, jeg vil have, men ham der vil jeg have. Nainggolan. For kemien skulle også med dagen, skal kemien. Fekir, Morata. Gonzalo. Ronaldo. Så nu er hvor det planlagt, at jeg tager ham. Kroos. Se hvad jeg bare fik i min slikpose. Hvorfor må jeg ikke få noget eller? Fordi det er min slikpose. Man lærer her. Ja. Haha. Så må du aldrig nogensinde låne min iPad igen. Aldrig. Nå, så må du heller ikke i min sæk aldrig. Hvad? Og heller ikke kramme mig. Eller noget så helst på.
Så er det bare en lort. Så er du bare en idiot. Det kunne ikke plus. Så Marcelo. Vi tager Marcelo. Nu smider om det på kanten. Hvis vi skal have det fulde kabis, så er det vigtigt. Jeg tror heller, jeg vil have det røve. Men det blev bare... Jo. 8 lag. Den 82. Jeg er ligeglad, skal jeg bare have et special kort på bænken. Skal vi så... Ja, derfor tror jeg 2 til Ronaldo. Så der kan 2 til Ronaldo. Så fuck, det ville være pinligt, hvis jeg ikke optog den nu. Det kan jeg det gøre heldigvis. Million på garanteret. Pepe. Hvem er? Vi er jo det dumme. Lille glas med hende. Jeg har musik. Rip. Vi kan åbne en lille pack nu. Det tror jeg, det jeg vil slutte videoen af med. Jeg har ikke lyst til at spille så meget med, så jeg tror bare, vi går ind og åbner den en mild pack åbning. Eller den en mild pack, special packs, en mild. Ja, men... Nej. Mener I virkelig, at jeg optager lige nu? Så det. Emil. Godt, nej, det har jeg ikke råd til. Godt, det åbner et par sukker. Halko packs. Jeg tror godt, vi kan åbne 2 af dem her, hvis jeg tjener 1 profit. Please. Ja. Så er der en til dem her. Kevin De Bruyne. Profit. Ikke nok til den næste pack. Og det var alt for den her video. Jeg kan lige se min kort. Jeg tror godt, I ved, hvem der er min bedste. Det er det jeg har fået indtil videre. Den der i min pack åben. Nå, ses.